Vores lille gorillaunge, Maja, er nu blevet 8 måneder. Det er forår, men hun er koldt, så godt at man kan få varmen hos mor Mini. Maja var et halvt år, da SoTV sidst fortalte om hende. Så nu er det vist på tide med en gorillaunge udviklingsstatus opdatering. Fanget i det ord? Hvis ikke, så er det altså nu, vi fortæller, hvad Maja har lært siden sidst. Og vi er så heldige, at Jill Byrnit lige har været på besøg i Kivskudshove. Ja, det har du nu. Ja. Han er stadigvæk glad for dig, Jill. Ja, han er meget glad for mig. Det er han. Og han genkender mig jo hurtigt. Altså, han ved jo godt, hvor han skal kigge hen. Jill er adfærdspsykolog, men har samtidig skrevet Ph.D. i abers adfærd. Når Jill har et par fridage, tager hun på ferie hos Samson & Company. Det er både zoofolk og gorillaer rigtig glade for. Jill, du har været her et par dage for at observere gorillaerne. Og nu her, hvor Maja er 8 måneder, kan du give en gorillaunge status? Ja, altså man kan se, at der er nogle ting, hun kunne, som hun ikke kunne for bare et par måneder siden. Og det er, at hun løber mere omkring alene nu. Altså for et par måneder siden, der skete der det, at moren Mini, som er en erfaren mor, har mange unger. Hun nogle gange, når hun blev træt af, at han ikke gad at passe hende selv, så gav hun hende videre til storebroren Sammy på omkring 4 år. Og det, der sker nu, det er faktisk, at Maja, hun kan godt løbe selv. Hun er ikke særlig sikker på benene. Altså hun kravler sådan lidt forsigtigt, og hun falder lidt ned og så videre. Men hun kravler selv nu, og render også på en vis afstand af moren. Og Mini, moren, hun er meget rolig omkring det. Hvad med fast føde? Altså hun sidder og spiser nu selv. Hun spiser lidt gulerod, og hun spiser lidt salat og så videre, men det er små bitte bidder. Og moren snupper maden fra hende tit. Hvad med Maja? Må hun blive passet af de andre voksne hunder? Altså jeg synes Mini, Maja er stadig så lille, at Mini passer godt på hende, og hvis de andre hunder begynder at pille for meget eller komme for tæt på, så hiver hun hende faktisk til sig. Det er Sammy, fordi at han er et familiemedlem. Og man kan jo sige, med voksne gorillahunder, de er jo, i hvert fald den flok, der er herinde, de er jo ikke beslægtet med hinanden. Og det vil sige, det nærmeste bånd, de har til hinanden, det er Samson, altså handen. De er ikke veninder på den måde. Men jeg synes, at hun generelt er blevet mere tolerant inden for de sidste par måneder. Men hun lader dem ikke decideret gå med den lille, og de prøver nu heller ikke. I modsætning til chimpanser, der er gorillaer lidt mere sådan, de holder sig lidt på afstand. Jeg har et billede af, at Mini giver Sammy den lille, og så giver Mini Sammy et lille klaps i numsen, at nu kan han godt gå. Tror du, det er rigtigt set, eller tror du bare, det er et tilfældigt billede? Nej, det tror jeg er rigtigt set. Altså, i starten der tænkte jeg faktisk, om jeg selv så noget i det, der ikke var. Men jeg har også set hende gøre det her, og jeg er ret overbevist om, at det virkelig betyder det samme, som hvis et menneske gjorde det, at nu gider jeg ikke mere. Nu må du godt se, at der er af. Nu kan du godt tage afsted med det. Ja, nu kan du godt passe lillesøster her. Jeg vil have fred. Hvordan tror du, det kan være, at det er Sammy, den yngste af Minis unger, der får lov til at passe, når ikke de to andre? Altså jeg tror simpelthen, det er fordi, at den næste bror, han er nu 8 år gammel. Og han er så stor, at han faktisk ikke er så interesseret i den unge mere. Han har helt andre ting, han tager sig af. Altså han er begyndt at blive så gammel, han nu begynder sådan at være lidt rigtig maskulin og voksen. Han er ikke så interesseret i det med den unge. Hvor Sammy vil meget gerne lege med hende. Så han har været meget aktiv i at komme hen hele tiden og undersøge, hvordan går det med hende. Tror du ikke også Kidoko, som er en teenager, tror du ikke, han er for voldsom ved hende? Nej, jeg synes egentlig, altså det ser man også med Samson, den store sølvryg herinde, at de er meget, meget gode til at justere deres adfærd til unger. Så de bliver utrolig blide, når de er sammen med en unge, og det gør Kidoko faktisk også. Jamen, hvorfor tror du så, at Mini ikke vil give den til Kidoko, hvis ikke der sker noget? Altså man kan sige, at hun har ikke haft noget imod, at Kidoko kom ind og vil lege med den. Men hun sidder jo meget mere sammen med Sammy, fordi Sammy er stadig så lille, at han søger Mini meget. Så han er mere i nærheden af Mini også. Og jeg tror, hun simpelthen har luret, at det er der, hun skal spille sine penge, når hun ikke gider at passe Maja selv. Og her forsøger de voksne at få sig en dejlig middagslure. Men nej, det skal den lille nu nok få ødelagt. Et problem, de fleste forældre vist nok kender til, så nyd billederne, nu det ikke er jer selv, det går ud over. Det er publikum, man kan høre sludre i baggrunden. Det hjælper ikke engang, at storebror Sammy træder til for at give en hjælpende hånd. Armani har heldigvis et godt sovehjerte.
Det er svært at styre en lille søster, når man ikke selv er så gammel. Op med dig, mor. Sami opgiver. Han lægger sig over til far i stedet. Mor Mini må tage sin tørn. Far er også vågen, men han har nu andre ting at tage sig til end børnepasning. Det er sådan, du hænger i børnene.